Jeg skal i det her screencast fortælle lidt om den kvalitative metode i samfundsvidenskab. Udover den kvalitative metode, så har vi den kvantitative og den komparative. Måden, hvorpå man indsamler kvalitativt data set i forhold til måden, hvorpå man indsamler kvantitativt data, er, at man, når man indsamler kvalitativt data, ikke nødvendigvis spørger lige så mange mennesker sit forhold til interviews og spørgeskemaer. Men til gengæld så får man mere dybdegående svar og mere uddybende svar. Og det gør, at man ikke kan bruge den til at lave statistik på, men man kan få en stor indsigt i, hvordan et udpluk af befolkningen tænker. Fordelen ved at bruge kvalitativt data set i forhold til kvantitativt data, det er, at det kvalitative data, man har, det er mere dybdegående, og de påstande eller de holdninger, som folk de måske udtrykker i en kvalitativ undersøgelse, de er mere dybdegående. Man kan ikke generalisere på baggrund af noget kvalitativt data. Det kan man i højere grad på baggrund af noget kvantitativt data. Fordelen ved at bruge den kvalitative metode, det er, at man får en væsentlig større besvarelsesprocent. Og hvis spørgsmålet bliver misforstået af ens respondent, så har man lettere ved at opdage det, end hvis man for eksempel bruger en kvalitativ metode. En fejlkilde ved at interviewe personer face to face, det vil være, at man for eksempel kunne komme til at stille nogle ledende spørgsmål, uden helt selv at vide det. For eksempel, er det ikke rigtigt, at du synes, at den kriminelle lavalder skulle sænkes? Eller synes du ikke også, at det ville være en god idé, hvis? Det med at stille ledende spørgsmål, det kan godt måske presse folk til at svare noget andet, end det rigtigt mener. Og det er selvfølgelig en fejlkilde. Måden man ville kunne begrænse det her på, det var, hvis man for eksempel skrev spørgsmålene ned og stod der, mens de besvarede dem. Så hvis de havde nogle spørgsmål, eller var nogle spørgsmål, de ikke kunne forstå, så kunne de spørge en omkring det, men man ville ikke påvirke dem til at svare noget bestemt.